var simpelthen i båd. Jøsses. Hold lys. Dejligt. Det får vi aldrig gang i det der. Så. Nej. Hallo. Det er ingen, der er ingen små pinde og noget. Nej. Har du ild? Ingen nye intet nummer. Ja, det er det. Skal vi have ild i det bål, eller hvad? Jamen, hvordan skulle vi få det? Jamen, det ved jeg ikke. Men der er små pinde og noget. Jamen, Dem er der Jamen, jeg ingen. har da ikke engang noget ild. Ja. Har du det? Og Jeg ved ikke. hvad skal jeg gøre ud over det? Tænde. Ja, det kan du satan ikke med sagtens sige. Kvæs. Kvæs. Jamen, det kan jeg da ikke. Kvæs og mere kvæs. Ja, Nej, det går ikke det her. det kan jeg da ikke, Ulrik. Nej, det kan du ikke. Hvad? Godt nok kan du mange Der ting. skal satan ikke, men der være et eller andet, man kan tage is med. Her er gran. Ja, okay. Gran. Ja. Der er noget gran. Husk nu, det er min lighter. Jamen, jeg prøver da. Slap af. Det får du aldrig gang i, det der. Men, af for helvede. Kvæs. Mere kvæs. Ja. Slap da af. Vi skal have kvæs. Af for helvede. Kvæs. Jeg kan godt slappe helt af. Slap af. Ja. Det gløder jo knap nok. Det skal være mere kvæs. Ja, det var satan ikke med godt. Nej. Nej, siger du. Jamen, det gik jo ud. Ja. Nu skal vi have mere kvæs. Af for helvede. Pas nu på, det er min Ja, lighter. men det brænder da for helvede. Det er lort. Brænder. Det går ud lige så hurtigt, som det kommer i gang. Ja, nu ser vi. Ja, det er godt. Au. Nej. Det er et møgbål. Vi skal have noget mere kvæs. Nej. Jamen, hallo. Er der mere kvæs? Det ved jeg ikke. Der er der nogle pinde. Jeg tror ikke lige, det er kvæs. Nej, det er ikke kvæs. Nej, bestemt ikke. Vi skal have noget kvæs. Ja, så få lige i gang i et eller andet. Her er lidt kvæs. Thank you. Det tænder jo ikke et bål. Det gør det ikke. Der er også lidt kvæs. Åh. Nej, Det var tæt ved. det var satan ikke med tæt på. Her er en ordentlig håndfuld kvæs. Nej, vent nu lidt. Se nu her, det går jo slet ikke. Nej, Hvad? det gør det bare ikke. Det gør det ikke. Her er lige lidt kvæs. Nej. Hej piger. Hej, tøser. Dumme dyr. Har I kvæs med? Nej. Ved I hvad det her, det går simpelthen bare ikke. For helvede. Det går ikke ret godt. Tænd. Ej, Ja, Ulrik. tak. Hent og benzin. Hvor lagde jeg min sovepose nu? Det er et eller andet sted. Fedt. Kom i gang. Fedt. Nå.
Det duer bare slet ikke. Der er alt for lidt kvæs. Kommer der rolig bier? Nej. Jo. Nej. Det er ikke For det er ret godt. kvæs. For lidt kvæs. Fiasko. Sådan er det. Men for satan da. Au. Prøv lige at kigge her. Det må kunne gøres bedre, det der. Har du øl? Nej. Nu skal vi lige finde noget kvæs. Ja, tak. Prøv lige lys herovre. Shh. Ulrik. Ej. Nu fik du til at gå ud. Hold da op. Hvad er det der? Jamen, det er da bare lidt forskelligt. Forskelligt. Hvis I kunne have kvæs. Jamen, roligt, det kommer der op. Det der, det er jo en Jamen, tyk, det kan da tænde et eller andet. en tyk pind. Jamen, jeg- så lån mig lighteren, så skal jeg satan. Du har lige haft den i et kvarter. Jamen, Det skete der ingenting ved. Du kan ikke tænde der. for helvede. Der er ingen, der har noget i lommerne. I lommer. Jamen, et eller andet, man kan tænde ild i. Det er noget lukkepapir, ja. Har du det? Men det kan jeg hente. Så gør der det. Hvad fanden sidder du og venter på? Hold da kæft. Gud lad dig. Vent nu lidt. Jeg har lige et lille stykke serviet her. Har du det? Vi lige kan smide ind her i kvæset. Må jeg gerne? Thank you. Så. Thank you. Nu ringer hun, Flomme. Prøv at se. Prøv at se. Nu går det helt amok med alt det kvæs, vi har smidt på. Nu ser vi. Jo. Med alt det kvæs. Det var det sgu da til. Så er noget benzin på. Ej, det bliver nødt til at tage en, Flomme. Nej, Jo, det gør du. jeg gider ikke det der telefoner med den. Så nu den telefon. Det gider jeg ikke. Nå, det er nok bedst, du tager den. Nej. Jeg tager ikke telefon om natten, uanset hvem der er. Du er bare varme skridtet. Nej. Ej, det kan være, det er vigtigt. Tag nu den telefon. Det er ikke vigtigt, det ved jeg i hvert fald. Det kan godt være, det er vigtigt. Nej. Tog du den? Nej. Tag nu den telefon. Nej. Ej, nu satte du dig i en fadøl. Ved du hvad? Det var jeg simpelthen ikke imponeret af. Så nu kommer der ild i det kvæs. Kæft, det var rigtig mand. Jeg lugt. Pus for helvede, pus. Det er en helt omvendte verden. Plejer du ikke at sige sug? Ej, nu bliver nødt til at tage en. Det er vigtigt, tror jeg. Tag så den telefon for helvede. Det er vigtigt. Den har ringet 5 gange nu. Og det var da rovvældende, hva'? Fy for helvede. Det der bål, det duer sat med godt nok ikke ret godt. Har vi ikke nogen benzin, vi kan hælde på? Jeg kan hente Det noget. var ikke helt til alt det der. Få mindre benzin. Et lortebål. Det er ikke ret godt. Lortebål. Der er for lidt kvæs. Så kan I sige, hvad I vil. Skal vi slikke, eller skal vi suge? Du skal puste. Jeg er mest til at slikke. Det er nu godt nok om, men
Der er ligesom lidt forarbejde først. Jeg prøver da lige at hive det ind i mine øjne. Ulrik, Ja. benzin. Benzin! Benzin på Puh. fuld. Jeg gider satme ikke gå så langt. Du skal da ikke bare kigge og puste. Ellers så puster du, så suger du. Det der bliver... Ej, nu er ordentligt. Det... Og det skulle komme for dig. Ja, det Nej. mener jeg da. Ja. Typisk. Det er jeg måske ikke. Nu skal vi være ordentlige. Ja, så kan jeg da bare gå ned og sove. Ja, det synes jeg da. Det er egentlig en belastning. Hold kæft. Det var Vi ikke er så søde, sjovt, hva'? ej. Nej, det var ikke nemt. Nej. Hamle op med den der. Så Ej, nu må det være vigtigt. For helvede. Nu er det vigtigt. Nej, det er det ikke. Når man nu er fuld og ligger og sover, så er det ikke vigtigt. Nu kan jeg fandme lige opfinde noget papir, jeg får noget gang i. Det er Ja, lort. kunne du ikke det? Jo. Avispapir måske. Ah, det er nok ikke. Med tis på. Mathis. De vil bare ikke, at det er møgdyr. Nej, jeg har snakket Der er med for hende lidt en- kvæs. Jeg har snakket med hende en gang i dag. Der mente hun ikke, at jeg var ret. Jamen, Hvorfor? så- Hvorfor? Hvorfor? Hun mente, jeg var plaskfuld. Og der kunne jeg gerne holde med hende. Det kan da ikke passe. Nej. Jeg har sagt til hende, så ved I hvad, jeg blev simpelthen fuld. Ja. Jamen, det synes hun, det var i orden. Ja, hvor svært kan det så være? Hvorfor bliver... Så det er det, jeg siger. Så er det fordi, det er vigtigt. Ja. Ellers ville hun ikke ringe. Så er hun nødt til at tage den. Ej,